Godmorgen og hjertelig velkommen tilbage til endnu en episode af Rejsen mod København Ironman sub 10 timer. I dag, der vil tage jeg igennem en hverdag i mit liv, hvordan den ser ud, hvad jeg spiser, hvad jeg laver, hvordan min træning ser ud, og ja, bare sådan lidt omkring mine tanker i løbet af dagen, for nu er der også kun 11 dage, til vi skal race i København, så det begynder at spidse til. Men ja, endnu en gang velkommen tilbage til den her episode. Alright, så dagen i dag, den står på arbejde her fra 7 til 15. Udover det, så har jeg lige en holdtræning til formiddag, som også lige skal overstås, der skal køres nogle stærke og gode medlemmer igennem. Og så i eftermiddag, der skal vi træne, og vi skal træne cykling og løb. Vi skal cykle 2 timer, inklusiv 75 minutter i race pace, og så skal vi ud og løbe efter noget tærskel de første 7 km, og så stille og roligt de sidste 3 km. Så det bliver til 2 timer cykling og 10 km løb i dag. Så det ser jeg frem til. Det bliver et rigtig godt pas. Men først så skal der lige arbejdes og køres nogle seje medlemmer igennem en holdtræning. Så det er sådan lidt sådan min dag ser ud. Jeg håber I er klar på at følge med. Så fordi jeg fokuserer så meget på recovery, det vil altså at sige, at jeg gør alt for at optimere min tid, når jeg ikke træner. Altså jeg får lavet min mad, jeg får preppet den fra dagen inden, så jeg ikke skal stå og lave det her om morgenen. For eksempel min morgenmad prepper jeg altid dagen inden, så den bare står i køleskabet og er klar til at kunne tage ud. Så jeg kan sove det længere om morgenen for at få det mere recovery. Og også med frokost prepper jeg også altid dagen inden, så jeg bare har det i køleskabet til at tage ud. Så det gør det hele meget nemmere, og det gør det mere overskueligt, at man ikke skal stå op og stresse med at lave madpakke, og det ene og det andet. Så jeg prøver virkelig at optimere alt det, der kan optimeres lige nu, for at blive klar. Kroppen den skal bare slappe af, når jeg ikke træner, og virkelig bare lade op til en stor dag her om lidt. Så virkelig fokus på søvn, virkelig fokus på dynamisk udstrækning, løsne kroppen op. Godt mærke, at hvis jeg ikke får strukket ud og lavet noget mobilitet, så bliver kroppen altså rimelig stiv. Så det har der været meget fokus på de sidste par dage, uger her, op til det her event. Så det bliver virkelig spændende at se. Jeg glæder mig helt vildt. Frokost. Jeg har lige haft en klasse holdtræning sammen med nogle super seje medlemmer, der bare gav den max gas. Så det var virkelig fedt. Vi kørte noget fedt cirkeltræning. Kommer lige et billede op af det her, så kan I se hvad det var vi lavede i dag. Men nu, som sagt, er det frokost. Alright, vi har også lige et par gulerødder her på siden til at tilføje lidt grøntsager. Så vi har altså det hele her. Masser af ris, masser af kylling, lækkert frisk surdejsbrød, koffein, vand, grøntsager. Jeg er så sulten, og jeg kan ikke vente med at spise det her. Så ja, lad os bare hoppe til det og få det spist. Alright, så jeg er lige kommet hjem fra arbejde. En klassedag.
godt besmæk på holdtræning og det hele, så det var mega fedt. Klokken er nu 15:22, og jeg sidder her og skal have mit pre-meal, inden jeg skal ud og cykle og løbe, som jeg lige forklarer lidt om lidt efter. Jeg har her noget cornflakes, noget mælk og så lidt mysli. Og samtidig så har jeg 500 ml vand og elektrolytter med koffein. Så der er lidt koffein og lidt gode kulhydrater til at give mig energi, inden jeg skal ud og give den gas. Træningen i dag, den består som sagt af 2 timer på cyklen, hvor jeg skal starte med at køre 20 minutters opvarmning, og herefter så skal jeg altså køre 1 time og 15 minutter i race pace, som jeg regner med bliver de her omkring 225 til 230 watt. Det kunne i hvert fald være sindssygt fedt. Og derefter så har jeg noget cooldown i 25 minutter efterfølgende. Derefter, når vi har cyklet, så skal vi altså ud på en løbetur. Og her starter vi altså hårdt ud. Vi kører 7 km i zone 3 og zone 4, så en pace på cirka 4:10 til 4:25. Alt derimellem, jeg ser hvordan benene har det. Som sagt i 7 km, og så slutter vi af med 3 km stille og roligt. Så det er altså dagens træning, så der er smæk på i dag. Der skal ud og gives gas. Den kommer vist ikke sovende igennem den her træning, så det bliver mega fedt. Så jeg skal have tanket op nu med noget energi, nogle lytter, og lad os bare ses igen, når jeg har gjort cyklen klar. Alright, let's go. Vi er klar til at komme ud og cykle. Jeg har gjort cyklen klar. Pumpet dækkene. 1 liter og 1 liter der. Så jeg kommer til at køre med 2 liter på de her 2 timer her. Med hver især 90 gram kulhydrat i. Så lidt mindre end jeg har tænkt mig at køre til race. Men det er altså også kun 2 timer, jeg har lige spist en masse. Så det skulle vist være fint. Og så tager jeg en gel, når jeg kommer hjem fra cykelturen, inden jeg skal ud på løbeturen. Så, som sagt, det her det er cyklen. Lad os bare komme ud og give den max gas. Let's go! Alright, vi er kommet ud. Cyklen er kommet på, brillerne er kommet på. Cyklen er klar. Let's go! Vi ses, når jeg er ude på cyklen. Alright, opvarmning kørt. Så 20 minutter inden, og jeg skulle lige på toilet. Og nu er vi altså klar. 1 time og 15 minutter i race pace. Cirka 230 watt. Let's get it, man. Come on. Alright, vi er hjemme fra cykelturen. Fuldstændig vanvittig, overdådig cykeltur. Jeg havde fantastiske ben, og det føles virkelig, virkelig godt. Race pace. Nu skal jeg bare lige hurtigt skifte til løbesko, og så skal vi ud og løbe tærskel i 7 km, efterfulgt af 3 km stille og roligt, så det bliver pisse godt. Benene har det også fint, så statsene kommer efter løb. Let's go! There we go. 10 km overstået. 7 km af dem var
tærskel. Løb med en pace på 4.10 føles sindssygt godt. Og de sidste 3 nedvarmning på 54 eller sådan noget i pace. Sindssygt god session. Nå, jeg vil op, og så skal vi lige sætte den derop. Holy shit. Damn, det må være de her. Fast as fuck, boy. Og som sagt, så rammer jeg min paces, så det var klasse. Averaging heart rate på 137 og max heart rate på 154. Så det er simpelthen perfekt, at den ikke kommer højere op. Altså, den lå lige omkring mellem 40 og 140 og 147. Så lige der omkring. Så det er helt perfekt. Den skulle ikke gerne højere op, men det føles også virkelig ok. Så det er virkelig fedt. Så kom jeg hjem og skulle videre på løb. Så jeg var i de hurtige footer i dag. Min Asics Metaspeed Sky, som jeg er sindssygt glad for, som jeg også var ude at løbe en 5K PRI her den anden dag. Så de kom på fødderne, og så var det ellers bare afsted. Og vi startede hårdt ud i en lav tærskel, og løb de første 7 km med en pace på 4 minutter og 10 sekunder per kilometer, hvilket også føles sindssygt godt. Løber med en gennemsnitspuls på 162 på de 7 km, så det kunne selvfølgelig mærkes, men altså, det var ikke svært at holde den pace overhovedet, så det var virkelig positivt. Så overordnet set har det været en klasse træningsdag. Nu er jeg selvfølgelig kommet hjem. Jeg skal have noget drik. Jeg skal have noget at spise, så jeg kan recover. Og så skal jeg på hovedet i seng, fordi det har været en lang dag. Og i morgen starter endnu en dag med masser af arbejde og træning. Så ja, klasse træning, klasse dag. Nu vil jeg få noget drik, få noget at spise og smutte i bad. Så, the work is not done. Hver dag, der laver jeg 100 armbøjninger. Og det er sådan set bare for, ja, der er ingen, der rigtig gider at lave 100 armbøjninger, men hvis man gør noget hver dag, som man ikke har lyst til, så tror jeg på et tidspunkt, at man kommer til det punkt, hvor man gør de ting, man ikke har lyst til, hvor man bare gør dem. Man tænker altid, fuck, det gider jeg virkelig ikke. Men så skal man bare gøre det. Og hvis man er ved med at gøre det hver dag, så man gør nogle ting, som man ikke gider hver dag, så tror jeg på, at man gror mentalt, og man bliver en bedre person, og man får tingene gjort hurtigere, bedre og mere effektivt. Så 100 armbøjninger hver dag, og har jeg lyst til at lave 100 armbøjninger, efter jeg lige har trænet i hvad? 3 timer? Nej, det gider jeg ikke, men hey, vi skal lave dem, og det er nu. Let's go! Der var de første 50, så tror jeg lige jeg går i bad, og så laver jeg de sidste 50 efterfølgende. Let's go! Alright, så er aftensmaden serveret. Det bliver altså 3 stykker surdejsbrød med 3 æg, 3 stykker kyllingepålæg og så noget teriyaki sauce ovenpå. Vi har fundet sådan en zero range, som smager vanvittigt godt ovenpå æg, så det her måltid, der har jeg glædet mig virkelig meget til. Jeg så faktisk frem til det på løbeturen, fordi det smager simpelthen fuldstændig vanvittigt godt. Ristet surdejsbrød
med spejlæg og teriyaki sauce. Virkelig, virkelig klasse. Og til har jeg selvfølgelig nogle elektrolytter. Det kører jeg altid efter træning til recovery, så vi er klar til at køre på igen i morgen med træning og arbejde osv. Så i morgen er det svøm. Men ja, lad os prøve at stikke tænderne i det her. Det har jeg virkelig glædet mig til. Let's go. Helt perfekt blomme. Ej, det kører helt ned af mig nu. Helt perfekt blomme. Prøv lige over det her. Det drypper helt. Ej, hvor er det godt. Nå, jeg vil skynde mig at spise det. Alright, så det her det bliver mit sidste måltid i dag. Skyr, mysli og en banan ovenpå. Gode proteiner og kulhydrater til at slutte dagen af på. Og klokken er så mange, så jeg vil runde af nu her. Jeg håber, at I synes, det har været fedt at følge med i, hvordan det er at leve en dag som mig. Og se lidt mere ind i, hvordan det er, jeg spiser, hvad det er, jeg går og laver, min træning osv. Jeg synes i hvert fald, det var fedt at lave den her video. Så endelig, hvis I har nogle spørgsmål, eller noget omkring træning, eller noget andet, eller generelt, så endelig skriv ned i kommentaren. Og ellers så husk at like og følg for mere, så vi kan få den her kanal til at gro sindssygt meget. Fordi jeg synes i hvert fald, det er pisse fedt at lave videoer til jer, og jeg håber også, at I synes, det er fedt. Og hvis I synes, det er fedt, så gå ned og like og subscribe, fordi så kan det her video komme ud til endnu flere mennesker, og så kan endnu flere få gavn af dem. For jeg kan i hvert fald ikke godt lide at lave dem. Det var alt for den her video. Vi ses i min næste video. Så klokken er blevet mange, og jeg skal have taget de sidste armbøjninger. Jeg mangler 50, så lad os se, om vi kan tage den i et hug, ellers må vi dele den op. Let's go! Let's go. Der var 100 armbøjninger. Vi gjorde det igen i dag. Let's go. Så er de også.